Yes. Nu vil jeg lige vise jer en anden ting, man kan gøre, når man skal bruge sinus eller cosinus eller tangens til vinkelbestemmelse. Altså, hvad hedder det? Man kan enten bruge den der kommando, nu kan du skrive den med blå, men altså arc sin, arc cos, arc tan for henholdsvis omvendt sinus, omvendt cosinus, omvendt tangens. Og som jeg viste i sidste video, så kunne man også, i stedet for at skrive det, kan man gå ud og finde dem herude, invers sinus, invers cosinus, invers tangens, ude under matematiske operatorer, og så skal man gå ned til trigonometri. Men hvis vi nu lige kigger på det, der står heroppe, altså i næstøverste linje, sinus til a er lig med 0, egentlig kunne vi også bare kigge på den første, fordi det der her, det er jo sådan set bare facit på den beregning deroppe, så måske det er mere klogt, at vi kigger på den første. Nu kan jeg lige åbne en beregning her. Det der egentlig står, det er, der står sinus til, I vil være interesseret i lidt større skrift her, sinus til a er lig med, og så en brøk, så den kan vi godt lige skrive pænt op, 30,1 divideret med 45. Og, hvad hedder det, det kan godt være, at jeg har overdrevet skriftstørrelsen lidt egentlig, hvis nu vi siger 16. Det der står her er jo, hvis man tænker over det, så er det jo dybest set en ligning, hvor a er den ubekendte. Så man kunne jo også bare pakke det her ind i en solve-kommando. Vi kiggede på et eksempel på det her lige før jul. Jeg kan ikke lige huske sammenhængen, men hvad hedder det? Det er nemlig det er lige en anelse tricky, fordi logisk set, så skulle man bare kunne trykke på enter nu, og så vil den beregne af. Jeg prøver at gøre det, altså fordi det her det er jo bare en ligning, der står herinde, og jeg vil gerne have A til at stå alene. Desværre så skriver den facit på en meget, meget mærkelig måde. Og det er noget, vi ikke helt har forudsætningerne for at forstå, men det er egentlig fordi, at øh, hvad hedder det, Inspire matematisk set ikke er klar over, at vi leder efter vinkler, skal være en vinkel i en trekant. Den tænker, det tal, der skal være svar på det her, det kan være alle mulige tal, også 3700 for eksempel, selvom vi godt ved, at en vinkel ikke kan være 3700. Og derfor så ender den med at skrive svaret på den her mærkelige måde. Det vi har brug for, det er, at vi har brug for at fortælle Inspire, at vi kun leder efter vinkler i et bestemt område. Og derfor er vi nødt til at supplere vores solve-kommando med en lodret streg. Den lodrette streg kan man finde på en PC ved Alt GR, og så den knap der er ved siden af backspace, i hvert fald på min, så laver den sådan en lille lodret streg her. På en Mac kunne man gøre noget andet, og der kan vi måske være heldige, at Tobias lige vil fortælle os, i en Teams besked, hvordan det var, han gjorde det. Men ellers, så kan man også finde tegnet. Vi skal ud under tegn her, altså matematikskabeloner og tegn. Og så finder vi et eller andet sted heroppe i toppen, tror jeg den er, den her lodrette streg. Hvorfor kan jeg ikke få øje på den? Der var den. Og man skal jo vist dobbeltklikke. Yes. Lodret streg, og så skal jeg skrive her, hvad jeg egentlig ved om vinklen. Og jeg ved jo, det er en vinkel i en retvinklet trekant. Det vil sige vinkel A. Og nu skriver jeg altså bare lille a, fordi det har Inspire ligesom selv lavet det om til nu. Fordi den kan jo ikke kende forskel på stort A og lille a alligevel. Hvad hedder det? Jeg ved, at vinkel A, den skal være mindre end 90, fordi vinkler i en retvinklet trekant kan ikke være større end 90. Altså der er kun den rette vinkel, der kan være 90 grader, men de spidse vinkler, som er jo dem, vi leder efter her, de skal være mindre end 90. Og så skal det skrive mellemrum, and, og det andet, jeg ved om vinklen, det er jo, at den skal være større end 0 grader, så jeg kan også skrive and a større end 0, og hvis man ikke lige kan finde det der større end eller lige med, så kan man jo finde dem herude også, men hvis ikke man lige kan finde dem på tastaturet. Så nu har jeg fortalt den, løs den her ligning, men vær opmærksom på, at a skal være mindre end 90 og større end 0. Og hvis jeg så trykker på enter, så giver den det samme tal, som vi fik før. Det er nok mange elever, der godt kan lide at gøre det på den her måde i stedet for. Men det virker kun, hvis man husker den her betingelse herude, hvor man lige fortæller Inspire, hvilket område det er, vinklen skal ligge i. Det her med, der er også mange elever, der ikke kan lide det her med, at vi lille a, det betyder jo normalt siden lille a, og Inspire kan ikke kende forskel på store og små bogstaver, så kan vi ikke gøre noget andet her. Og der er mange elever, der for eksempel bare skriver vinkel a. Så er man så nødt til at skrive det alle de steder her.
også, ikke? Men vinkel A. Bare lige for, ligesom for at gøre opmærksom på, at det er vinkelen A, vi taler om. Ikke? Og når de løser den her. Det er sådan set lidt op til jer. Der er også nogen, der vælger en kompromisløsning, hvor de bare kalder vinkel A for VA. Okay, nu gider jeg ikke gøre det, men så kan man gøre det hele vejen hen selvfølgelig, ellers vil den ikke forstå, hvad vi skriver.